om venskab lige på en skole? Det er godt. Altså, der er meget venskab. Jeg har oplevet mobben. Jeg føler også, at jeg har rigtig mange venner. Det var sur. Hvordan synes du, venskabet er for virkelig at skrive mellem børn? Det er klart for dem, at sætte børn. Det er så godt for dem. Hvad synes I om venskab på Bøtland skole? Jeg synes, det er godt.